Vi har her på Feltet.dk fået lov at teste det helt nye Pro Cycling Manager 2024-spil. Det velkendte cykelmanager-spil, hvor du som holdmanager og sportsdirektør kan tage kontrollen med alle verdens største cykelløb og selv styre slagets gang. PCM 2024 er endnu en gang et spil, hvor du i flere timer kan fordybe dig og udleve alle dine cykelfantasier. Spillet har som altid en masse funktioner, både et singleplayer og en multiplayer. I den anmeldelse handler det primært om singleplayer-funktionerne. Vi skal for det første kigge på, hvordan spillet spiller, hvordan grafikken er, og hvordan det egentlig føles at spille spillet. Og hvilken bedre måde at gøre det på, end at simulere årets Tour de France. Som enhver af dansk cykelfan, så giver jeg den et skud med Visma Lisa Bike og Jonas Vingegaard. Ja, en af spillets nye funktioner er faktisk den her nye turrute, så på den måde er det jo en god måde at teste på, hvem der kan vinde turen netop i år. Personligt så bemærkede jeg udover, hvor flot de har lavet Sambuca-stigningen, hvordan sådan udbudsdynamikker havde ændret sig. Personligt så har jeg ikke selv spillet spillet siden 2022-udgaven, men det ligner egentlig sig selv spillet, og ja, måske på den her udover de nye trøjer og de nye stats på de forskellige ryttere. Og det for mange spillere, tror jeg, det er en helt normal ting at måske skip en enkelt overgang, og så hoppe et Pro Cycling Manager-spil over. Og det er netop fordi, at vi måske har vendt os lidt til, at spillet det har en langsom udvikling, og derfor så sker der ikke de helt store ting fra år til år. Men det betyder ikke, at man ikke godt kan nyde den enkelte udgave. Pro Cycling Manager 2024 byder ikke på nødvendigvis på de helt store forandringer. Men hvis vi skal tage fat på en af de første ting, så er det grusveje. Og det er ikke fordi spillet byder grusveje som noget nyt, fordi grusveje har egentlig eksisteret i spillet i lang tid. Men de skriver selv i markedsføringen til det her spil, hvordan der er en ny dynamik i forhold til, hvordan grusveje-etapper fungerer. De påstår, at det er AI dynamisk udviklet. Det vil sige, at AI-programmeringen i spillet gør, at der er en grusveje har en større indvirkning, end de nogensinde har haft. Det må jeg faktisk give dem. Det har det. Jeg prøvede at køre for eksempel i min gameplay her, at Tour de France 2024-ruten, den er grusvejsetappe til trøje. Og det var faktisk særdeles svært for mig, og jeg oplevede, at feltet for eksempel splittede fuldstændig op, hvor man førhen ville skulle arbejde noget mere for det. På den måde så minder det jo rigtig meget om at køre brosten, som Pro Cycling Manager tidligere har nailet fuldstændig. Og der kan man jo spekulere lidt i, om deres måde at håndtere grusvej på egentlig også bare er den samme måde, som de har håndteret brosten på. Men alt om andet, så lykkedes det mig at få Wout van Aert i en gule trøje, og det kunne man jo måske også forestille sig, at det der sker, når Tour de France når til grusvejsetappen i års Tour de France på 7. etape. Nogle af de andre ting, som betyder meget for spillerne, det er selvfølgelig også, hvordan bjergetapper fungerer, fordi det har været en af de ting, der tidligere har været utrolig besværligt for at næle helt præcist. Ikke fordi det er gået forkert for Cyanide Studios, som udvikler spillet, men det har bare været ofte, at man har kørt i store grupperinger, indtil at den ene stærke rytter, som var i form, udskilte sig. Det synes jeg nu stadigvæk, at det er i det her spil. Og selv med Visma Lisa Bike, som er en af Worldtourens stærkeste hold, havde jeg oplevet, at jeg brugte alt for mange kræfter tidligt på bjergetapperne, og endte med at have min egen kaptajn, Jonas Vingegaard, totalt isoleret, når det kom til at skulle afgøres. Og det har betydet, at jeg har været nødt til at, mens jeg spillede, at tænke meget mere over, hvordan jeg greb bjergetapperne an. En anden ting, som har altid været super tricky for mig, og som jeg er ikke sikker på, at jeg er den rigtige til at spørge, det er, hvordan man kører enkeltstarter. Jeg skulle alligevel lige prøve det for at teste, og enkeltstarter er en besværlig disciplin at køre. Det er det jo som sådan også i virkeligheden, så det er jo ikke fordi, at det nødvendigvis ikke også kan gøre sig gældende i computerspillet. Og nu er det her Pro Cycling Manager jo også kendt for at være en simulation, hvilket jo gør, at man skal tænke sig om, når man kører de her enkeltstarter. For mig er det super tricky at bestyre, hvordan kraftudladningen skal være. Jeg oplevede faktisk, at jeg endte med at få utrolig mange tæv af computeren i netop enkeltstarterne, hvor de store motorer, de slog selv Wout van Aert, som jeg ellers synes, jeg har disponeret ret godt. Men det er nok mere en mig ting, end det er så meget en spillets ting. En ting kan man jo altid give dem, at når det er svært at vinde enkeltstart, så har de i hvert fald gjort noget rigtigt. En ting er, hvordan simulationen og selve det at køre et cykelløb fungerer i det her spil. Så det er en helt stor centrale ting i Pro Cycling Manager, det er den her Career Mode. Og Career Mode er den, hvor du som din egen lille holdejer og sportsdirektør skal tage et cykelhold og så gennemføre en eller flere eller uendelig mange cykelsæsoner og så se, hvor godt du kan gøre det. Og for nogle er det jo en
en mega fed udfordring at tage et lille cykelhold og få dem helt op på den store scene, og måske endda også med til Tour de France. Man kan også, som jeg måske lige gør i min egen lille test her, bare vælge en lille trick, fordi de allerede er på Worldtouren, men også fordi det ikke nødvendigvis er det stærkeste hold på markedet, og så har man lidt at arbejde med. Men det er også mest for at teste, hvad de her forskellige nye funktioner er. I karrieremoden er det jo ofte det sjoveste at prøve at gå ud og talentscoute og finde de nye fremtidens stjerner og selv være med til at udvikle dem. Og så prøver man jo også at have de ups and downs og kæmpe med sponsorerne. Og netop det med sponsorerne er en af de nye ting, i hvert fald ifølge spiludvikleren, som gør det her spil utrolig unikt i forhold til de tidligere. Det er nemlig fordi sponsorerne har en ny og større rolle, og man løbende undervejs kan følge ens relation til ens sponsor og søge nye sponsorer og se, hvordan man står på markedet. Så synes jeg, det er fede i forhold til alle de her menuer, og der er utrolig mange menuer i career moden. Det er, at der er kommet en guide, som hjælper dig og støtter dig som spiller, tager dig i hånden og hjælper dig på vej igennem de her menuer og fortæller dig egentlig, hvad du skal trykke på løbende. Ikke hvad du skal trykke på, men hvad du kan trykke på, og hvilken indvirkning det har. Så der er hele tiden en lille hjælper ved siden, så du ikke bliver i tvivl om, hvad det er, du trykker igennem. Og så er der faktisk ikke ret meget mere af nye funktioner. Og det kan måske være skuffende for mange. Men som altid, så bygger Pro Cycling Manager videre på de forgangne spil, og bliver stødt bedre år for år, uden de helt store forandringer. Det gør jo så ikke, at det ikke er en tidsfordriver, som det altid er, og det underholder og udfordrer, og man er jo tvunget til alligevel at tænke taktisk, når man skal prøve at vinde de her cykelløb. En ting, jeg nyder personligt, det er at læne mig tilbage, og så prøve alverdens cykelscenarier af, og se om jeg ikke måske kan prøve at vinde turen med en overraskende vinder. Det kunne fx være Van Aert, det kunne også være Julian Alaphilippe. Men tag ind de her ukendte rytter og se, om man kan snyde alle de helt store stjerner, og vise, at jamen, enhver kan jo vinde de helt store cykelløb, hvis bare det er mig, der sidder bag roret. Og af den årsag, så får Pro Cycling Manager 2024, på trods af de få nye innovationer, egentlig en ret god anmeldelse for mig. Og det er ikke fordi, det er et nytænkende spil, men det er fordi, at de gang på gang nailer den her Tour de France-følelse. Men den samlede vurdering for spillet, på trods af de her downsides, og fordi at jeg stadigvæk nyder at spille spillet og er glad for at være med på beatet igen, have de nye ruter, have de nye hold, have de nye navne, det gør jeg. Jeg sætter og læner mig tilbage, nyder spillet og har lyst til at prøve og teste flere forskellige funktioner i løbende og se, hvor jeg kan komme hen af. Og det gør spillet til en klassisk tidsfordriver, og derfor får det en solid 7 ud af 10 vurdering for mig. Godt spil, altid plads til forbedring. Hvis Pro Cycling Manager nogensinde skal have en 10 ud af 10, så skal vi have det her revolutionerende nye Tour de France cykelspil. Men det er ikke den forventning, jeg har, når jeg går ind til det, og derfor så møder de både min forventning og imponerer mig på dens egen lille minimalistiske måde. Og så kan I altid læse mere om min oplevelse, fordi vi på feltet altid udgiver en artikel skriftligt, og der ligger der selvfølgelig en skriftlig anmeldelse af spillet, også tilgængelig på feltet.dk. Og ellers så vil jeg sige tak, fordi I så med.